Yes. Hej, jeg hedder Jan. Jeg står hernede på Blokhus Strand, sammen med det her lille skøre, det jeg har fået sammen med Palle Holmbæk. Saunahytten.dk. Den vil lige prøve at fortælle lidt om. I bund og grund er det egentlig en skurvogn, som bliver bygget om, så man kan sidde og hygge sig indvendigt med et lækker saunahus. Men det er ikke kun det. Saunahytten.dk, den kommer til at bestå af noget interiør, hvor man kan sidde og hygge sig i, inden man går ind i selve saunakabinen, som vi skal se lidt senere. Men ideen den er, at herude foran bliver sådan en lille rapport, så man kommer op og stå på her. Og man så er ude og skylde sig ude i Vesterhavet herude. Det er dejligt koldt dukkert, hvis det er om vinteren, man vælger at gøre det. Så kan man lige stille sig op på det her rapport, hvor der bliver en bruser her, så man lige kan skylle saltvandet af sig. Så går man så indenfor her. Der skulle jeg med. Så går man ind for et lille loungeområde, eller omklædning, som vi kalder det, hvor der bliver mulighed for at kan klæde om. Det vil sige, at der bliver noget bænke og nogle knager til sit tøj. Og længere inde, hvis man skulle føle sig lidt trængt til at gå på toilettet, så foregår det herinde et lille toilet, der bliver her. Nu bygger vi selvfølgelig det hele om, og bygger det op, som vi gerne vil have det, så det bliver lidt ekstra fedt. Det er vi helt sikre på, at det bliver. Herinde har vi toilettet, som skal bygges lidt om. Det var der. Og herover bliver der et skab til forfriskninger og lidt frugt, og forestil jer en lille bælge med isterninger og et par kølige Heineken's, der ligger her. Det kunne være ret lækkert, synes vi i hvert fald. Men hele humlen, det er jo selvfølgelig, at så bliver der sådan en lille dør her, hvor der bliver op til 80-90 grader ind i en lækker lun sauna. Hvor man så kan sidde herinde let påklædt selvfølgelig efter at have været ude i bølgerne, og så kan sidde herinde og kigge ud i et dejligt varmt sauna, hvor der så bliver en brændeovns sauna, der kommer til at stå her. Man tænder op i skorsten, væk med røgen selvfølgelig, og der bliver bænke, så man kan sidde og få en hyggelig sludder og fortælle nogle løgnhistorier, drikke en kølig pilsner. Jeg er ret sikker på, at det bliver helt fantastisk at sidde her. En rigtig fed oplevelse. Hvad med beklædningen? Hvordan bliver det? Beklædningen det bliver i saunastil med fyrretræsgran her på væggene, og bænkene og gulvet bliver i noget specielt sauna-egnet træ, så man ikke får harpiks på ballerne og så videre, men man stille og roligt kan sidde og hygge sig. Så bliver det belysning, en lidt soft, lækker belysning, jeg er sikker på, med lys ud i siderne her. Og den kan så dæmpes, så når man sidder herinde, vil det virke mørkt, og man så kigger herud på den her fantastiske udsigt. Så er det ikke røgtørt, det er vi helt sikre på. Og hvordan får man fat i at leje sådan en saunahytte her? Jamen der har vi lavet en hjemmeside, der hedder saunahytten.dk. Der kan man gå ind, finde alle de oplysninger, både lejebetingelser, priser osv. Men prøv at gå ind og tjekke den, der er en masse herlige oplysninger. Fantastisk.